Hej alle sammen. Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. Nej, vil du forklare, hvad der skal til at ske nu? Vi skal til at hente Suno World. Ja. Yeah. Jeg krydser fingre. Vi er på vej hen til splaykontoret, fordi at vi skal lige lave sådan noget opvarmning, noget. Og vi bare så chiller lidt indtil vi skal på en rød løber, så det bliver mega chill. Woo! Sikke en begejstring. Jeg har faktisk aldrig lavet sådan en tur, sådan en splaykontor-tur. Det her, hvor vi bare sidder... Det her, hvor der sker business people in there. Og nu skal jeg vise jer noget spændende. Heroppe har vi en bro. Vi kalder splaybroen, og den er mega important, fordi man bliver forvandlet til sådan en fucked rumvæsen, når man går derud. Så. Så er vi sgu da ankommet på den røde løber, Ramolade. Yes, jeg glæder mig. Og glæder du dig? Lige hvem der vinder, det gør han. Det er overbevist. Men lige meget hvad, ikke? Så er mig og Ramolade dejlige venner. Nej, det er vi. Vi er uvenner for livet, hvis du vinder. Nej, selvfølgelig er vi venner. Der bliver taget røde løberbilleder og sådan profilbilleder og sådan noget der. Lad mig lige præsentere jer for min manager. Ja. Du er lige blevet min manager, Stefan. Det er for vildt. Er det, jeg har fået lov til? Ramolade, han er godt kørende deromme. Vi venter på, at vi får pladser til Sunaway! Præcis. Lige nu der står vi bare og drikker nogle vores drinks, og så senere så skal vi hen og sidde ved vores nomineringssted-agtig noget, hvor så showet det begynder derfra. Skide godt, Egon. Ja! Yeah! Yeah. Kæft en begejstring. Nu er vi kommet hen til nomineringsstedet, hvor vi sidder og chiller. Tjek lige alle de mennesker der. Jeg får helt nøje over bare at se alle på alle de mennesker der. Ej, man. Godmorgen alle sammen. Nu har jeg slet ikke fået filmet i mega lang tid, men det var simpelthen fordi, at det havde jeg simpelthen glemt. Altså, der har været så meget at tænke på. Nu er vi så på vej hjem. Vi er faktisk allerede i Jylland, så ja, jeg har ikke filmet ret lang tid. Vi vandt i går, og det var mega fedt. Tusind tak til alle, der har stemt. Efter jeg har vundet, er der sindssygt mange, der har bladet og sådan noget, der har skrevet til mig. Jeg kan simpelthen ikke følge med. Altså, hvordan fanden gør du med din? Nu er vi så på vej hjem til mig, fordi der kommer TV-avisen. Venner, jeg tror, jeg runder af nu. Tusind tak, fordi I gad at se den her vlog. Det har været mega eventyr, og tak fordi, at I har været med på det her eventyr her. Uden jer, så havde jeg aldrig fået det her eventyr. Det er sindssygt, hvad der er sket med YouTube. Det er blevet så stort, og wow, jeg kan ikke engang følge med, mand. Men jeg glæder mig til at se, hvad der ellers kommer til at ske. Og hæng på, så kom med mig ud på mit næste eventyr. Subscribe. Vi ses. Hej.